Hvad synes du, der adskiller hormonterapeutuddannelsen, den komplementære hormonterapeutuddannelse, fra andre uddannelser? Altså det, jeg synes, der er så fantastisk fedt og skønt ved komplementær hormonterapeutuddannelsen, det er jo det her med, at den fokuserer på det hele menneske. At der er at vi arbejder med rodårsagerne til, at man har det sådan, som man har det. Fordi det her med kun at arbejde med symptomer, eller kun at arbejde med en enkelt lille del af noget, det er min optik ikke det, der er det spændende og det, der er det vigtige. Det er jo det der med at få helheden med, som jeg synes, der er det allermest interessante. Og der synes jeg, at den her uddannelse har virkelig været ekstremt grundig, og vi har været nede i så mange forskellige hjørner, kan man vel godt kalde det. Og det, som man får med, det er jo det der med netop at kunne være detektiven med luppen, som går på opdagelse i, hvor er det henne, at rodårsagerne er henne, sådan så at vi kan få den langtidsholdbare balance. Det er jo dybest set det, som jeg synes, der adskiller den her uddannelse fra så mange andre. Hvordan har den komplementære hormonterapeutuddannelse ændret dit arbejdsliv? Altså, den har jo ændret alt, forstået på den måde. At den har jo givet mig en ramme og en viden, som gør, at jeg nu kan gå ud og hjælpe mennesker, og kvinder primært, fordi det er jo dem, der er i min klinik. Så jeg har en følelse af at kunne gøre en kæmpe forskel for en masse kvinder. Og den viden, som jeg har fået på uddannelsen, det er den, der har været med til at gøre det. Jeg havde selvfølgelig en masse andre ting med fra andre uddannelser, som jeg så har, hvad kan man kalde det, lagt ovenpå, sådan så jeg nu har skabt min egen unikke måde at bruge hormonterapien på. Og det er jo også det, jeg synes, der faktisk er rigtig godt ved den, det er, at det kan man også. Så på den måde, så har jeg fået et arbejdsliv, hvor jeg selv har kunne forme, hvordan jeg gerne vil bruge det, og hvilken målgruppe jeg også gerne vil arbejde med. Fordi nu er det jo for mig, mit speciale er overgangsalder, men der er jo sindssygt mange andre måder, man kan bruge uddannelsen og arbejde med hormoner på. Hvad har det fedeste ved at læse til komplementær hormonterapeut været? Jamen, det har været al den her viden. Altså viden, som jeg ikke vidste, jeg ikke havde. Og jeg kommer jo endda fra sundhedsvæsenet. Jeg er jo gammel jordmor, så jeg troede, jeg vidste alt om hormoner. Og der blev jeg så en del klogere. Og jeg vil sige, det er jo særligt denne her tilgang med netop helhedsorienteringen, og det her med at gå ned i og finde rodårsagerne. Men det er også det her med at se og lære om sammenhæng, som jeg slet ikke har lært på jordmorskolen. Altså, så det var en helt ny verden, der åbnede sig for mig i forhold til nogle årsagssammenhænge, som jeg simpelthen aldrig havde hørt om før, men som gav så meget mening, da jeg først forstod den. Så det bedste har helt klart været, at den der følelse af, at ting på en eller anden måde klikker sammen, og man forstår tingene i et større perspektiv, og samtidig også kan gå ned i nogle detaljer og arbejde med dem. Så det har været virkelig en øjenåbne uddannelse på rigtig mange måder. Fedt. Tak.